Hej og velkommen til Projekt Udflugt. Mit navn er Jesper, og i dag er vi på vej til Harald Hede. I sidste uge der var vi jo ved Randbøl Hede, så vi har gentaget succesen i den her weekend og er taget ud til Harald Hede og det, der hedder Nørlund Plantage. Så nu skal vi rundt og udforske op området herude. Harald Hede er en inderhede, og den ligger cirka 30 km vest for det, der hedder den jyske højderyg. Parkeringsforholdene her ved Harald Hede er faktisk ikke udmærket. Der er en udmærket stor parkeringsplads og en toiletforhold nede i det, der hedder Naturcenteret. Så der er masser af pladser. Der er også opmarkerede ruter, hvis man har lyst til at gå dem. Der er sundhedsspor, så dem, der har lyst til at motionere, de kan få lov til det. Der er god plads til mountainbikes, der er legepladser, der er alverdens ting herude. Så alt i alt et rigtig, rigtig godt udflugtsmål for hele familien. De fleste af stierne de er opmarkerede og nemmere at følge, så kan selve stierne godt være lidt udfordrende. Så dem, der har lidt problemer med at gå, de kan godt komme ud med nogle udfordringer en gang imellem. Nu er vi her sidst i februar, og mange af stierne de er lidt våde efter, at der har ligget sne. Så husk, når I godt fodtøj, når I skal gå rundt herude. I dag er det cirka 5-6 grader lige nu, og solen den skinner, og vinden den er dejlig mild, så det er perfekt til en lang gåtur. Når man kommer lidt væk fra stien og ind i skoven, så er der altså nogle lækre naturoplevelser. Her bagved der har vi fundet en lille sti, som er fuldstændig dækket i grøn mos. Og selvom videoen den ikke rigtig viser det så tydeligt, så er det altså bare helt lysegrøn her. Så har vi forsøgt os med lidt off-track sti her ind igennem skovområdet. Og lidt mere udfordring end den almindelige sti, men det er også meget sjovt at komme væk fra de helt sædvanlige ruter ude på heden. Så nu har vi håbet, vi kommer tilbage til bilen. En af de fede ting her ved Harald Hede, det er, at det faktisk er et frit teltningsområde. Så hvis man har lyst, så må man gerne overnatte herude i skoven. Telt er måske ikke lige så velegnet, fordi det er svært at finde nogle sådan jævne steder her. Men hvis man vælger at sove i hængekøje, så var det ganske ideelt her med masser af træer. Hvis man ikke er til den frie teltning, så er der også shelters hernede i området, hvor man kan komme til at overnatte. Husk at tjekke, om der skal bookes på forhånd. Så er vi rigtig kommet ud på et spor her, der er ret specielt.
gennem Vildnisse, der fandt vi en lille bro henover den, der hedder Kvindebæk. Så nu vil vi forsøge at komme tilbage til bilen, så vi kan komme videre. Så blev det tid til at lave en lille anmeldelse af Harum Hede. Alt i alt en rigtig dejlig sted, hvor der er mulighed for nogle rigtig lange gåture. Hvis det ikke er nok med Harum Hede, så kan man gå hele vejen over i plantagen over på nordsiden. Der er både parkering og toiletter nede i naturcenteret. Så der er rigeligt med faciliteter. Naturen er flot. Det er et flot område. Der er måske ikke så meget variation, og der er ikke så mange specifikke udsigtspunkter som sådan. Så derfor vil jeg vælge at give den 4 ud af 6 stjerner.